kostede den 2 kroner. Kronerne blev vi sgu 2 kroner. Det kan godt være, der står et total på, men... Hvad er det der for en lyd? Jeg ser ikke, det er noget, det er fordi, der det drypper. Der er vand. Pas på, der drypper med vand. Hvad fanden er alt det der? Jeg har fundet det her. Må vi se. Hvis vi bliver opdaget, så er det din skyld. Men jeg går ikke derind. Hvorfor? Der er meget skævigt. Ja. Jeg kan ikke mig til det. Og så gik vi bare tilbage. Så kan vi jo gå derind på et andet tidspunkt. Sådan er det altså lige for. Jeg skal lige se noget. Det var det. Seriøst? Ja. Du kender noget ovenpå den. Hvad? Lisbeth, bliver det der? Ingen. Nu vil vi lige igen her. Så skal jeg afslutte videoen her. Okay. Hej hej.